Jeg hedder Gitte Henning, jeg har boet i Tyskland siden 73. Jeg var tysk teenage-stjerne, så lavede jeg teater. Så sagde jeg, nej, nu kan I regne mig et vist sted. Nu vil jeg ikke lave alt det pjat. Nu vil jeg have lov til at lave det, jeg elsker, og det er jazz. Ligegyldigt, om jeg er en god jazzsanger eller ej, nu vil jeg synge jazz. Og nu har jeg nået en alder, hvor jeg bare vil have det sjovt. Umso mehr freut es uns, dass wir jetzt eine der vielseitigsten Künstlerinnen, die es überhaupt gibt, bei uns begrüßen. Hier ist Gitte Henning. Ja, sie ist wirklich da und wir feiern sie. Herzlich willkommen, Gitte Henning. Hvis jeg virker lidt genert, så er jeg genert. Eller hvis jeg virker lidt krukket, så er det fordi, at det ikke altid er så behageligt at for mig at tale overhovedet om mig selv. Og til et eller andet, til et publikum. Men man har livet, hele livet endnu, til at øve sig i nogle ting. Og som en god veninde sagde til mig, jamen du er jo kun her til prøve. Og jeg tror, sådan er det. Altså, jeg går bort fra star, imaged star, imaged, og jeg har haft alle disse hitter, som selvfølgelig hjælper mig på vej. Hvad hedder den børnesangen? Jeg vil giftes med farmand. I find en kravbrøders mand, hvor jeg var 17 år, og til med ud af fisk, der var jeg 16 år. Men den sidste største hit hedder I vil alles, men det er fra 80'erne, så det er lang tid siden. Men det, jeg gider ikke, jeg har ikke lyst til at gå i studiet med bare for at skulle være kommerciel. Så jeg vil meget, meget hellere lave mine programmer, og sådan som jeg vil have dem. Jeg laver et program, som er, hvad skal jeg sige, teatrisk, altså i dramaturgien, og fortæller om, hvor jeg kommer fra. Og fortæller, nu tror I skal have hitterne, det får I ikke. for jeg vil gerne fortælle lidt om det, I ikke ved om mit liv. Om de sange, jeg har sunget. Og at jeg har været vældig tyk, da jeg sang Mama, He was making eyes at me. Altså mor, der er en, der er skudt med mig, fordi jeg fik lov til at spise rå æggeblommer med sukker. Fordi min mor synes, det var så synd for mig, at jeg skulle synge så meget, som jeg gjorde som teenager. Og det bliver meget tyk af. Og sådan noget fortæller jeg om. Og så sådan nogle ting, der følger med i det liv, jeg har haft. Og det er jo praktisk for mig, fordi så tænker jeg over mit liv. Og de kan godt lide at få en historie, som er anderledes end den, de har forventet at få. Så jeg servicerer dem ikke i deres forventninger. Jeg giver dem noget andet. Slager, ja, det hedder det hernede. Altså populær musik hedder jo, men det siger danskerne vel også, slager. Men jeg har altid sørget for ikke at, altså rent musikalsk, har jeg altid fordret en stor musikalitet i musikken omkring den sang, der skulle laves, der skulle gøres til slager. Jeg er meget idealistisk, og jeg fordrer det. Jeg går ikke på nogen kompromiser. Det gør jeg ikke. Og jeg er den overbevisning, at man kan lave kvalitet og stadigvæk komme ud til publikum. Og det er jo det drejer sig om, at transportere nogle ting og sager, om det er Brecht, eller om det er nogle andre ting, nogle klassiske ting. Det drejer sig om, det er, at det kommer ud på den anden side. Jeg har konstant haft opgaver, som jeg selvfølgelig har synes har været spændende. For eksempel at spille narren i Shakespeare's Vasya Volt. Og jeg har nyt dramaet at få lov til at spille Norma Desmond. Så det har de givet mig. Det er nogle fine ting, de har givet mig. Uden humor og selvironi tror jeg ikke, at jeg har ville kunne klare mit job. At være berømt, for eksempel. Det var det, jeg sagde til min producent i 80'erne. You see, my life is different than you think.
I'm a person who just jump into the picture and jump out again. Og det er sikkert mange, der ikke kan forstå, for de nyder at være på. Det gør jeg ikke, men jeg har lært det. Og så er jeg kun på for de få minutter, hvor jeg skal være på. Så det er lidt ambivalent. Mit største arbejde i livet har været at være berømt. Jeg kan spørge mig selv, hvorfor Søren lærer jeg ikke noget ordentligt? Så jeg kunne klappe mig på skulderen, fordi det er meget besværligt at være berømt. Det er ikke noget, jeg har bedt nogen som helst om. Jeg er rejsende. Jeg er grundlæggende en rejsende person. Jeg vil være uafhængig. Jeg kan ikke fordrage at være afhængig. Jeg har solgt alt, hvad jeg havde i Danmark. Jeg kan ikke fordrage at have nogle ballaster. Så jeg ejer intet. Og så skal det være. Jeg er en rejsende person. Commedia dell'arte. Som Shakespeare siger, the stage is the world, and the world is the stage. Ja. Gitte Henning. Gitte Henning. Jeg elsker musik stadigvæk, så derfor laver jeg noget, som jeg kan lide, for ikke at miste lysten og miste kærligheden til musikken. Og der er mange eventyr, der skal leves endnu. Også musikalske eventyr.